Stresshåndtering. Vil du undgå at blive stresset, blive ramt af en sygemelding, så stop op. Find ud af, hvad det er, der skal til, for at du får sat bremsen i, for at fundet den rette vej igen til, at du kan have fødderne ned og hovedet op. I en stresshåndteringsforløb sammen med mig, der vil vi selvfølgelig tage udgangspunkt i dig. Vi vil tage udgangspunkt i, hvad det er for en situation, du står i, og sammen vil vi bygge dig op igen. Jeg vil sammen med dig finde dine ressourcer og dine styrker frem, således at du kan blive i stand til at sige fra og sige til over for lige præcis det, som er det vigtige for dig. Nogle gange, så, når vi er stressede, så har vi glemt os selv på vejen. Man kan slet ikke kende sig selv. Det kan være, at du er udmattet, du er træt, du har brug for at sove hele tiden, eller du snærer af de andre. Du får ikke rigtig truffet de beslutninger, som er gode for dig. Ved at være i en coaching-samtale, coaching-forløb, så sker der det, at du får sat ord på, hvad det er, der foregår. Du får sat ord på, hvad det er, der stresser dig, og vi vil selvfølgelig lede efter, hvad det er, der afstresser dig. For det gælder om at få kroppen i ro, det gælder om at få fundet det gode frem igen, og få lagt fokus derhen, således at du igen kan komme helt op i de gode gamle gear, hvor det er, at du kan være dig selv og være stærk. Jeg vil foreslå dig, at du også benytter dig af mentaltræning, fordi de her mentaltræningsfiler, de kan være med til at skabe en genvej til, at du kan blive styrket og komme stærkere herfra. Ikke herfra som død, men komme stærkere videre. Og den her mentaltræningsfil, den gør bare, at vi fodrer hjernen med de gode tanker, i stedet for de negative tanker, som måske har fået overtaget det sidste stykke tid. Er det noget for dig? Er du stresset? Eller kun en lille bitte smule? Men kunne faktisk godt tænke dig at få overblik igen, få fodfæstet? Så kontakt mig. Så kan du igen komme frem hen imod det, som der er allervigtigst for dig.